Min dreng, tiden er inde til, at du bliver... En muskevavse! Juhu! Til januar... Det er tid til at begynde min karriere som muskevavse! ...kommer alles yndlingshelt... Jeg er Dr. Jan Atab. ...i biografen. Fremad, Sandy! Til Paris! Hyp-hyp! Kom så! Skynd dig lidt! Hyp-hyp! Kom så! Hyp-hyp! Kom så, kom så, kom så! Tag med Dr. Yang. Hele mit liv har jeg drømt om at nå hertil. Og de legendariske muskevorser. Jeg er her for at slutte mig til jer. Tillad mig at kæmpe ved jeres side. På deres mission. Jeg altid overlever aldrig de duer. Det her går aldrig godt. For at beskytte kongen. Hvorfor er dit liv i fare? Kardinalen vil starte en krig mellem Frankrig og England, så han kan styre hele Europa. Jeg får mere magt end nogensinde. Han kan bare prøve. Det skal jeg nok forhindre. Her er vores plan. Vi kæmper, vi vinder, og så aftensmad. Den er jeg helt med på. Grib til våben! Forbered jer. Hvad venter du på? En guard! På årets største eventyr. Kardinalens plan vil ikke lykkes. Det svæver Dr. Yang. Jeg vil have Dr. Yang sat i fængsel. Muskevorser! En for alle! Og alle for en! Dr. Yang og de tre muskevorser kommer i biografen.